Lassen, forklar mig lige igen, hvorfor man lærer geografi af Black Ops 2. Der er en globus. Okay. Det er alt, hvad jeg behøver at sige. Der er en globus i min øjne. Der er en globus, det er alt, jeg behøver at sige. Der er Radio Globus. Guld. Radio Globus guld. Ja, globus guld. Wow. Åh, fuck. Jeg var ved at dø der. Bitch. Lol, der var 2 personer, der lige dræbte sig selv. Det var fucking 2 bots. Så man kommer herop. 2 bots dræbte lige sig selv, sjovt nok. Nu venter jeg bare på, at de kommer ind ad døren. Nø. Hey dumme! Det er der, jeg skal ind. Eller der selvfølgelig. Se der med skjold op. Nej, jeg vil sige et eller andet. Lassen, tag lige et skjold og så sæt det. Jeg har ikke nogen skjold. Nej, men der er et skjold i vinduet her, så kan du bare lige tage det. Og så kan du tage dit våben. Du kan tage dit våben igen bagefter. Kom bagfra. Ja, jeg vendte mig også rundt og skød efter, men jeg ramte ikke. Så oh my god! Han dræbte sig selv med en Bowser Baby, men han dræbte også mig med den. Det kan han godt gå ud, så. Jeg er allerede oppe i huset igen. Fuck, mit skjold, det rører mig lige nu. Tag lige det der, og så stil den derude. Derude? Ja, bare stil den her ved vinduet et eller andet sted. Der, ligesom den anden. Ja. Fordi så har jeg 2 skjolde til at beskytte mig lidt her. Ved vinduet. Nu venter jeg på, at der kommer en eller anden idiot, der hopper op ad trappen. Der kommer mange. LOL! Jeg har dem. 2 idioter op ad trappen. Jeg har dræbt dem. Det kunne jeg godt mærke. Men... Oh shit. Nasty har lagt en Bouncing Betty herinde. Der var 2 Bouncing Betty. What the fuck, man? Det er chok-charge reddet og sådan. Jeg løber bare ind og knife for dem, hvis de kommer for tæt på. Jeg har fået fucking war machine og sådan noget. Nå, nej, det skulle da også mulighed, det har jeg glemt. Flot. Bitch. Don't even try. Don't even fucking try. Lige præcis Lassen. Don't fucking even try. Nej, jeg blev skudt. Er vinduet? Ja. Er vinduet skød dig? Jeg har spawnet lige udenfor. Lassen, jeg batter. Kom her. Du batter. Det batter ikke, du batter. Jeg kan ikke ramme. Kæft, hvor er en god scorpion user. Lassen, der er en ved vinduet, og jeg har ikke skud nok til at dræbe ham. Grib. Bum! Oh my god. Ej, Du dræbte ham bare ikke. jeg ramte ham med den. Næsten. Nej. What the fuck? Ah, Jeg er glad for, at jeg har skjold på ryggen, eller ville jeg have død 10 gange nu. jeg sprang mig selv i luften. Igen? Hvorfor gør du det hele tiden? Det er fordi, jeg bliver ved med at trykke G i stedet for F. LOL, mand! Så står ham der bøsserøvende oppe i røven på mig og skyder mig. Kom og skyder ham. Nå. Kæft, hvor er jeg træt af, at den der knap der tænker på lidt ting. Nu kraftigt mænd, så sætter den til 0 på keypad. Au! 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 Jeg har fået en Guardian. Jeg stiller den her ved vinduet, og så hjælper jeg herude. Jeg har fået ikke en skid, fordi de homer, der de er homer. Bag dig. Der er med et skjold her, hvis du kan se det. Oh my god. Fik en war machine igen. Hey. Dø. Kæft en moron. Lol. Jeg dræbte C4 og en anden person. Med hvad? Med war machine. Grenade! Contact! Au! Nej, jeg skudte en sniper. Pinligt. Ja, jeg skød lige en sniper. Knap så pinligt. Jo, for fanden var det pinligt at lave godt kill på et sniper. Jeg fik et kill! Au! Han sprang sig selv i luften!
Fik my en god. random kill. Ham jeg løb efter, ikke? Og han sprang sig selv i luften. Nej. Kæft, der er mange af dem. Nej, nu dør jeg. Du er død. Det var jeg ikke i gang med at sige det. Okay, det her det er snyd. Han var sniper, det var derfor det var snyd. Det er snyd at være sniper. Ja, lol, men man kan bare se at jeg skudt efter ham over hele væggen. Jeg har stadig huset over, Lassen. Møller spiller Arma 3. Jeg har stadig huset. Jeg ved, at Møller han kunne forestille sig at købe et liv engang. Jeg vil have et liv engang. Der er en derude. Jeg kan godt lide en sniper, hvor han har noget flakjacket på. Ja, det burde man egentlig ikke sådan noget brug for. Nej, ikke når man er en fucking sniper. Handler det ikke om så meget afstand som muligt til? Jo, åbenbart, men så alligevel skal han have Også kan man flakjacket sgu have på. en flakjacket, du. Guardian assist allerede. Jeg blev skudt ved trappen. Ja, det gjorde jeg sgu også. Vi skal over i det hus igen. Ja, det der hvor Centrigon er. Centrigon kill. Lol. Lad mig leve. Så lad mig da leve, for fuck. Jeg løber bare rundt lige nu og så bare overlever på grund af mit skjold på ryggen. Jeg elsker det. Det er virkelig godt, fordi så kan du bare blive skudt bagfra, du kan ikke. Tidligere der spillede jeg med en. Hold kæft, hvor var han syg. Ved du, hvad han havde for nogle våben? Hvad? Han havde... Hvad er det nu? Han havde RPG og knife. Lol. Det var de våben, han overpånede med. Han lå øverst. Vi var alt altså. Forkert hus. Jeg var bare ingen kills op i vinduet lige nu. Det er fordi, der er ingen, der kravler op i vinduet. Men der kom en hel masse trappen af. Men de var Centrigonet. Ja. Lige i Arnus. De er Centrigonet lige i Arnus. Jeg hjælper din Centrigon. Jeg sætter en Guardian lige oveni. Se, Lassen, det hjælper. Jeg kaster min til 4. Jeg fik teammate kill confirmed. Du fik teammate kill confirmed, ikke? Ja, det fik jeg smidt til 4. Helt klart teammate. Okay. Du er dødelig. Det er fordi på grund af de bøsserøg, men jeg mangler kun et kill, så der et kill. Wow, machine kill! Bitches! Skyder bare random ud af en dør. Kill! Det er standard, du. Ja, det er fandme standard. Ligger her ved trappen med en fucking war machine. Har det fint. Ej, lol! Han kommer løbende bagfra. Nej! Du er en dårlig teammate. Jeg skød ham! Ja. Jamen, du skulle dræbe ham noget hurtigere. Jeg nåede ikke at se ham. Ja, det er lige meget, om du så ham. Du skulle bare dræbe ham. Han løb direkte over og plukker dig i fæset. Hvad fuck kan jeg gøre? Ja, jeg dræbe ham, før du plukker mig i fæset. Jeg kunne ikke nå det. Det kunne du sgu da, hvis du havde haft almindelige... Boom. What the fuck, hvor lol, man. Nå, jeg kan godt lide, der er 3... Der... Okay. Jeg kan godt lide, der var 3... Jeg skulle lige til at sige det. Jeg kan godt lide, der var 3 missiler fra Hellstorm, ikke? Gik efter den samme person, men ramte ikke. De ramte 3 andre i stedet for. Du lavede rundkredsen. Satans rundkreds. De synes godt er døde, Lassen. Jeg skød 3 Bouncing Betties med en til 4. De synes godt er døde. Det er ikke en god ting. Nej, det er fandme en dårlig ting. Nah! What the lol, man? Jeg blev dræbt i min arm bare som Betty igen. Godt klaret, Rune. Lol, man, så rammer de mig med en fucking random. Hvad fuck er de 2 personer gang i? De stod bare på noget teabagget jorden. Bum, bitch.
Hey. Lad mig Jeg leve. vil ikke teabag jorden. Got a bad guy. Valkyrian kill. Kill confirmed. Prøv at forestille dig teabaggen uden bukser. Teabag, take it easy. Teabag! Take it easy! Han er præcis nede i døren, det var der han blev dræbt. Din Guardian dræbt, mand! Igennem en væg. Skal vi prøve at spille zombies? Det kan vi godt.